Hej, jeg har novellesamlingen, der hedder Mounts Copenhagen, der er udgivet i 2010 af Gyldendal og er skrevet af Kasper Colling Nielsen. Kasper Colling Nielsen er født i 1974 og er født og opvokset i Indre København. Mount Copenhagen er hans debut novellesamling, hvor han siden har udgivet en roman, der hedder Den Danske Borgerkrig 2018-24. Fra denne novellesamling har han modtaget en udmærkelse fra Statens Kunstfond, og desuden vandt han årets debutantpris i 2010. Han har studeret filosofi på en bachelor og business på en kandidat, og er en af nutidens mest originale forfattere i Danmark. Den novelle, som jeg har valgt, hedder Vampyren, og det er fordi, at den har et motiv, der er meget virkelighedsnær, og som er rigtig meget brugt i nutidens medier, som er et kærlighedstema. Men Kasper Colling Nielsen gør den absurd på en meget spændende og meget diskret måde, der gør, at den her bare fangede min interesse. Specielt da han har taget et tema, der er så gennembrugt og er givet den en frisk twist, sådan at det bliver helt nyt at læse. Det er ikke sådan en kliché på samme måde. Historien handler om to hovedkarakterer, der hedder Apu og Ulla. Ulla Mikkelsen og Apu Rej. De mødes til en singlefest, hvor at Apu begynder at kritisere Ulla. Det gør han så over en periode og begynder at varme hende lidt op. Ulla er lidt svært at kritisere, fordi hun har en underliggende mistanke om, at han gør det af forkerte motiver, da Ulla rigtig meget lider af dårlig selvværd på grund af hendes udseende. Det skal siges, at Ulla vejer 160 kilo og er beskrevet som, at hun ligner et gris, hvor at Apu bliver beskrevet som en meget velbygget og attraktiv mand. Men han ender så med at varme hende op, og de bliver så kærester i nogle fantastiske måneder, står der. Hvor efter nogle måneder vælger Apu fri til hende, og de bliver så gift. Efter de bliver gift, begynder deres ægteskab og forhold at ændre sig rigtig meget. Det første år indleder Ulla får en depression, som gør, at hun ikke har lyst til at forlade huset, undtagen til en ugenlig dansemøde, og hvis hun ellers skal se sin mor. I denne periode er Apu meget betænksom over for hende og forsøger at holde hverdagen kørende, og desuden lægger mærke til, at hendes depression og hendes ulykke sidder i hendes opfattelse af hendes udseende. Det andet år begynder Ulla mistænksomt at tabe sig uden nogen som helst grund, da hun stadig spiser den samme mængde, som hun gjorde, da hun var i sin høje vægtperiode. Desuden, men hun lægger ikke så meget mærke til det selv, og hendes depression fortsætter, og det ender så med, at hun siger op på sit arbejde. Apu er meget bekymret for hende, og tager hende med til lægen, der sådan ikke kan finde nogen grund til hendes usandsynlige vægttab. Hun har hverken sukkersyge eller nogen af de sygdomme, der kunne have været en årsag til det, så det er noget helt overnaturligt. Hun ender med at få en psykoterapeut også, så man ikke rigtig hører så meget om resultaterne. I det tredje år begynder hun at blomstre op i sammenhæng med, at Apu begynder at blomstre ned, eller Apu begynder at påtage noget vægt,
og Ulla fortsat taber noget vægt. Men hendes vægttab fortsætter, og hun kommer under 80 kilo. Hun påbegynder en uddannelse, men finder så ud af, at hun rent faktisk vil åbne sin egen virksomhed, altså et center for folk, der er overvægtige og eller stressede. Hun ender med at være i aviserne, og ender med at blive lidt kendt i hendes område for hendes vægttab. Og samtidig med det her sker, så tager Apu mere og mere på, og det står også i teksten, som jeg kommer lidt mere ind på senere, at det er næsten som om, at Apu påtager den vægt, som Ulla taber. Ja. Det ender så med, at Ulla skilles fra Apu, da hun ligesom, der står, at hun vil bare gerne videre, og det forstod han godt, og han fortsat elsker hende igennem hele processen, også efter deres skilning, eller skilsmisse, eller hvordan man siger det. Altså karakteristik af personerne. Ulla, hun er jo meget overfladisk, og lægger kun sin værdi i hendes udseende. Hun mener ikke, at hun har nogen værdi på grund af sin, altså jo, det er jo en svær overvægt, men og hun er ikke særlig attraktiv, men det er det eneste, hun lægger sin værdi i. Det kan man også se til sidst, hvor at Apu så tager på, og på trods af, at han har været der for hende igennem hendes depressioner, igennem hendes vægtforskelle, så ligesom slår hun op med ham og vælger at skilles. Gennem hele deres ægteskab er hun meget kritiserende og anklagende over for Apu. Der er, altså i forelskelsesperioden i begyndelsen, var der en periode, hvor de begge to, altså hvor hun blomstrede, og hun forvandlede sig på grund af hans kærlighed, men det blev ligesom forhindret og stoppet, da hun ikke kunne se ud over hendes vægt. Apu, han er meget omsorgsfuld over for hende hele vejen igennem. Temaerne, det er jo det der med, at motivet er en kærlighedshistorie, hvor temaen så er lidt den her absurde virkelighed af det første, at ja, altså det der med, at det bliver bare mærkeligt, og der sker nogle overnaturlige ting, der ikke rigtig kan ske. Siden er det noget med selvtillid, altså det der med, at hendes selvtillid kun ligger i hendes udseende. Det bliver lidt konfronteret i det, at Apu jo værdsætter hende for, for den kærlighed, han kan give hende, og ikke så meget for det, hun ligesom udviser tilbage, ikke? Og så det største tema, synes jeg, det er den her selvoffrende kærlighed, som Apu, undskyld, det anden gang jeg optager det her, den der kærlighed, som Apu viser over for hende, i det, at han påtager sig den vægt, som vil ende med at skille dem ad, for at hun skal opnå den her lykke, hun ikke kunne, da vægten var i vejen. Sproget er enkelt, ikke lavt, ikke specielt højt. Der er noget billedsprog, specielt i hvordan hendes udseende bliver beskrevet, så det ligesom hendes hår hang som taglige krøllede tjavser. Han fik hende til at grine genert som en lille pige, når hun beskriver sin vægt, at hun går ned ad gaden, som om at hun er et eller andet dyr. Altså, det er jo det der med, at historien centrerer lidt omkring hendes opfattelse af sig selv, og den ulykke, der sidder i det, og derfor er der rigtig meget mulighed for læseren at indleve sig i de beskrivelser, der er sat af hende, da de er en vigtig del. Derfor er der så meget billedsprog og lignelser i forhold til hendes udseende. Men ellers så er det, der er rigtig spændende ved den her, er, at sproget er ikke specielt eksplicit, det er meget implicit. Der står ingen steder direkte, at det er Apu, der påtager sig vægten for hende. Men man kan ligesom, altså det står, det synes jeg, man kan læse sig frem til, at det står. Og jeg har udvalgt nogle citater, der både kan repræsentere, hvordan sproget er skrevet, men også
understreger den her implicitte måde, han vælger at skrive det på. I begyndelsen er det, at Ulla synes næsten at forvandle sig for hvert kys og hvert kærtegn, hun fik af Pooh, og så senere. Sin vedligeholdte kærlighed kunne forvandle et andet menneske, at han på grund af kurtiseringens usandsynlighed fik en skaberkraft, som gjorde, at han kunne skabe et helt nyt menneske, som en form for fysisk manifestation af sin kærlighed. Og så senere, hvor at han har påtaget sig al den her vægt, så står der, hvis man fra ægteskabets begyndelse kunne have placeret dem ved siden af hinanden, og hver måned taget billede og afspillet dem som i film, ville det se ud som om, at Ullas fedme blev overført til Pooh kilo for kilo. Og så helt til slut, så bliver læseren ligesom lidt lukket ind i Poohs hoved, hvor at man kan få et hint om, at han måske godt ved, at det er ham, der, at det er med vilje, at han påtager sig den her vægt. Der står, efter en kort samtale betragtede Pooh Ulla fra døråbningen, mens hun gik over mod sin nye røde polo, som en kunstner, der betragter sit værk. Så kan man jo sige, om det er en bemærkning fra forfatteren, eller om det er Pooh, der er bevidst om, hvad der er sket. Så det er i hvert fald det der med, at det er jo hans værk, altså det er ham, der har gjort det her. Og den afsluttede fortolkning, så er det jo det der med, at novellens titel hedder jo Vampyren, og den handler om den her selvofrende kærlighed, som Pooh giver, eller har imod Ulla, og han vil gøre alt for, at hendes lykke skal blive opfyldt, og det gør han så på den her overnaturlige måde, ligesom en vampyr er kendt for ligesom at suge blod, så ligesom bruger han den her magiske Mount København evne til at suge fedtet, og derved give hende mulighed for at have en lykke, en overfladisk lykke, men en lykke, som hun så desperat søger efter. Ja, så tror jeg ikke, jeg har mere tid. Men ja, tak for din tid.